Og vi begynder i Valby, hvor den store silo her altså skal jævnes med jorden lige om et øjeblik. Den er 108 meter høj lidt endnu, og vi følger med her, når den altså lige om lidt falder sammen. 50 kilo sprængstof skal der til for at få den til at vælte, og inden den gør det, så vil man høre 2 korte alarmer hyle, og når man har hørt den hyle, ja, så er det altså planen, at siloen skal vælte. Rigtig mange mennesker er stimlet sammen i Valby i København for at se det ske. Flere tusind har stillet sig op i den godkendte sikkerhedsafstand til siloen. Og lige nu venter vi altså på at høre de 2 korte alarmer, der varsler, at siloen er på vej til at falde sammen. Sådan ser det altså ud, når en 108 meter høj silo bliver væltet med 50 kilo dynamit i København. Min kollega Andreas her, du har fulgt det hele på nærmeste hold.